Spasiba. Godt. Emil, hvad tænker du om galoppen? Hvad siger du? Ja, ja. Jeg mærker, at tøver en lille smule på forpart. Tøver lidt på forpart. Til gengæld, så bliver hesten faktisk bedre at få voltigere på. Ganske stille, skulder tilbage, maven ind, derop. Rigtig fisk lidt frem på bagpart. Den der. Godt. Fint. Vi prøver lige at tage ned i skridtentur. Den lægger sig lidt stærkt på de der indspændinger der. Nej, det var en få indspænding. Lige fra. Så står du med hesten meget. Jo, det har jeg. Jeg tror, hun kører hjem i morgen efter det. Og jeg vil hjem og sove med hende. Ja, okay, fordi jeg sagde bare, at lige ind i den klasse er meget vigtigt. Godt. Nu får vi komme frem i travet igen. Okay. Det sagde jeg. Nå, især når du laver den anden spring. Stop, ret op, Sande, ret op, ja, ja. Vis Uber, han skulder. Uber skulder. Sådan, kommer jeg. Jamen, det er okay lige nu. Det ser vi om lige i galop. I bedømmer ikke løjet i trav. I skal gerne komme i galop. Nogle gange tænker jeg lidt, at han burde altså være en procent noget mere, samle noget mere, og så få ham op og stå stille, piske lidt frem. Er der forskel? Det bliver hakket der. Og tag det skridt igen. Prøv lige at slå en gang til. Se, hvad der sker, så er det okay? Ja, den er helt glad. Jeg tænker også noget. Den får jeg bare nakken med. Sådan lidt det med. Det gør jo ikke noget. Det der er min. Du snakker en blanding af sjællandsk og norsk. Jeg prøvede at snakke dansk, ja, når min så kan det være den eneste, som snakkede norsk. Altså, vi sad fredag og snakkede, for jeg havde fået, ja, lørdag morgen her. Og der kunne jeg, man bliver faktisk i tvivl på Norge, for når hun koncentrerer sig, så kan hun faktisk godt snakke sjællandsk. Ja. Ja, præcis. Så jeg blev faktisk lidt i tvivl.